hvad er det, du har fundet der, Bassemand? Hvis far han ikke tager meget fejl, så er det en bitte pind. Hvad, Chris? Ja, kom så. Ja, kom så. Hvad? Er det en lille kvist, du har fundet der? Så ligger du nok ned til ham og få den. Er det det, vi går ud på? Nej, det må jeg ikke. Uha. Du er så sød med din lille pind. Jamen, du er så sød med din lille pind. Uha. Nå, må jeg ikke få den? Hvad? Ballademager. Jamen, du er en ballademager. Er du stolt af din nye pind? Er du det? Ja, vi kommer tættere og tættere på far. Ja, Chris? Må far få den? Ja. Skal du have bolden? Nej, bolden den er ikke bedre end pinden. Jamen, den angreb dig. Det er du ret i. Den er farlig, den pind. Så nu på, den ikke angriber dig igen. Jamen, det er helt utroligt, hva'? Du skal have vidden i midten. Lad nu være med at lave en stangspringer. Valpe. Ja. Du er og bliver bare en sortbrun kæmpe baby. Ja, kom så. Skal vi hjem til mor? Hvis du skal have pinden med, så skal du vende om. Altså, så brækker du et eller andet. Jamen, den er så god. Kan du sige hej til tante Rikke? Eller hvad hedder det? Faste Rikke? Hvad så? Ja, kom så. Og ja da. Ja, vi kan sige hej til faste Rikke, når der vi en eller anden gang gider slippe den skide pind igen.